En gruppe af frivillige fra Ishøj vil nu lave et såkaldt seniorværksted. Ja, det er en forening, som en gruppe af medborgere i Ishøj er ved at starte op. Og det gør vi, fordi at når ældre bliver pensioneret i dag, så er de faktisk meget mere friske, og der bliver flere og flere af dem i Ishøj. Og mange, eller ikke mange, men nogen, de kan ikke rigtig få et netværk til at fungere, efter de er holdt op med at arbejde, og så skal vi jo prøve at få dem ind i et netværk igen. Og det har vi jo så vurderet, den her gruppe medborgere, at det kan vi gøre ved at oprette eller lave en forening, som hedder Ishøj Seniorværksted, hvor vi skal have dem hen og aktivere dem og skabe et netværk af venner. Og samtidig så vil de kunne arbejde med deres fingre og krop og eventuelt fortsætte faktisk med noget af det samme arbejde, som de arbejdede med før. Hvordan vil I gøre helt konkret, sådan så at pensionisterne også opdager, at den her forening eksisterer? Ja, blandt andet ved at markedsføre os her i TV Ishøj, men vi har også været i aviser, og vi har sendt pressemeddelelser ud. Og lige nu er vi interesseret i at få medlemmer ind. Vi har ikke noget lokaler endnu, men vi er interesseret i at få medlemmer ind, som kan bakke os op, så vi overfor kommunen kan vise, at det er et godt at det er et godt initiativ, og at de skal støtte det. Indtil videre har kommunen støttet det 100% med borgmesteren i spidsen. Så vi er i fuld gang nu med at finde lokaler, og vi opererer med to scenarier. Et, hvor vi skal leje lokaler, eller et, hvor vi skal købe. Under alle omstændigheder så har vi i hvert fald søgt nogle fonde om penge, og vi har nu ansøgninger ude på ca. 2,5 millioner kroner for at vær sikker på, at vi eventuelt kunne købe et hus, hvis vi pludselig falder over et godt hus. Så vil det være en hel del forskellige værksteder. Det er måske en gammel pensioneret glarmester, der kommer ind og siger, jeg kan jo lære folk at lave glarmesterarbejde, og så kunne man så oprette et glarmesterværksted. Men det, vi har fokuseret på allerførst, det er nogle hårde værksteder, tunge værksteder. Det er snikkeri, komplet snikkeri og komplet metalværksted til metalbearbejdning eller forarbejdning, og der herunder også svejsning og så videre. Er det kun for de pensionister, som sidder derhjemme, eller er det også for dem, som er henne på Torsborg og Gerbo? Ja, det er nok svært, fordi et af kravene til at komme ind på det værksted, det er, at du skal være selvbefordrende. Så de mennesker, som ikke er selvbefordrende, der kan vi jo ikke rigtig få ind her. Og det er også et krav, at du skal være ret mobil i sig selv, ikke? Så vi går på ingen måde ind og konkurrerer med det arbejde, der bliver lavet i Torsborg og Kærbo. Tværtimod, vi går ind og supplerer det. Og vi vil i vores værksted, det vil være baseret på, at man vil kunne komme hver dag og lave det arbejde, man gerne vil lave. Er der et sted, man kan gå ind og læse mere om det her, eller et nummer, man kan ringe på, så man kan få mere at vide? Man kan altid gå ind på internettet under www.ishoj-seniorværksted.dk, og der kan man læse om det. Og der er kontaktpersoner og så videre. Man kan også altid ringe til mig på mit mobilnummer 29 92 53 75.